ikke alle sammen. Det er dig, der skal sige det. Du har lige sagt det. Jeg ser bare, har ikke alle sammen. Det er en online server, som jeg har fundet, som vi så har spillet på i lang tid, og jeg kunne se, at vi har diamond i røsten, men det ligner det ikke, fordi vi har en texture, eller jeg har en texture pack på i hvert fald. Det er jeg ikke. Men vi har i hvert fald bygget det her, og så har rigtig lang tid bygget alt det her. Og så har jeg skaffet det diamond her. Så ja, Vi har ikke lige filmet imens. Jeg har bygget alt det her. På 3-4 dage har vi spillet på den her server, men vi har også bygget et andet hus. Ja, i går, da vi kom ind på serveren i dag, der havde vi fået stjålet alle vores ting. Det er så sådan en vandmelonfarm her. Så vi hele tiden kan spille mad. Og så er der sådan en shop. Så slår vi op til en spawner. De der. Og det er. De der. Så kan vi hele tiden dræbe dyrene og få kød. Ja. Vi kan også godt købe mad. Men det er ikke vores server, det er bare en server her. Ja. Hvis du trykker på de der 2 pile, så kan du se, hvad den hedder allernede. Prøv at gøre det på stop. Og jeg synes i hvert fald, det er blevet rigtig flot. Jeg kan godt se, hvad jeg skriver her, hvis jeg skriver. Det er i hvert fald mit navn. Tødkrigsir hedder han. Art. Men Mads, jeg tænker lidt, at jeg sætter en kiste, bare en lille kiste herinde. Fordi, ja, hvor de sætter en ting i. Ja, når vi har taget vandmelonen, så er det ikke svært, at det hele tiden skal gå derned og lægge det. Men der er også sådan en update, så der, eller sådan en, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det, men sådan så kister de gaver. Ja, det er faktisk en update. Jeg ved ikke, om I kan høre mig 2 gange, fordi det kan jeg. Det tror jeg ikke. Det er ret irriterende for mig. Ja. Så skal jeg bare sætte min højt. Der står noget zombie. Okay, så vi sætter lige videoen på pause en gang, så. Ja, sætter lige på pause. Så er vi tilbage, nu har jeg fået headset på, så nu burde I meget bedre kunne høre mig. Og jeg skal lige se, hvordan det er med mikken. Skal den der ko lige dø? Det ser slet ikke bekendt ud udenfra. At vi har også cleanet, så andre ikke kan komme ind. Ja. Så vi ved simpelthen ikke, hvordan de er kommet ind. Ja. Skal vi ikke have fjernet mit hoved egentlig? Dit hoved? Okay. Ja, Fuck. jeg sætter den her op, sådan der. Hold da kæft. Og den her, så kan man også højre klikke med våbnet, så får du sådan en specialstræk på en måde. Nå er det de der super pickaxe og sådan noget. Ja, vi har sådan en, der er udviklet i forvejen. Og når, altså en pickaxe, og Ja, det når er vi den højre der, den klikker, er så oppe der. skyder den bare fucking. Det er ligesom hvis jeg højreklikker på den her bup, så får jeg de her magier herude et lille stykke tid, og så kan jeg bare og så er jeg klar til kamp. Og så hvis man gør det med pickaxen her, så nu gør jeg det ikke lige nu, så kan man bare hakke mega hurtigt et lille stykke tid og sådan noget. Men så stopper jeg skal ikke høre mig selv. Kan du? Lol. Ja. Nå, nu ringer min Du kan telefon, høre så jeg din kommer lige om lidt. telefon Så er vi tilbage igen, og undskyld min telefon, den lige ringede. Det var en af mine Hvorfor venner, satte du det ikke på pause? der skulle have hjælp. Det gør jeg også. Jeg satte også videoen på pause. Men jeg kan stadig ikke høre mig selv. Men det er mega underligt, for jeg forstår ikke, fordi det giver bare ingen mening, du kan det. Jeg forstår ikke. Det forstår ikke. Jeg tænker lidt, hvis jeg sætter mit hoved. Ja, det er meget fint. Ja, og det er så mit hoved, fordi jeg er julemanden. Ja, det kan. Grunden til at vi har fået mit hoved, det er fordi vi havde nogle lag-problemer, sådan noget server-lag, så derfor så dræbte vi hinanden, og så fik vi så vores hoveder og sådan noget, ikke? Men Vi har ikke serverlag. Vi er jo tør på mad.
Nå ja, det var rigtigt nok. Men de her seeds og det her, det skal vi lige have. Wheat, eller hvad det hedder. Helt fint at sige det. Jeg Det kan skal vi der. Det skal vi i hvert fald have. Så kan vi lige lave noget brød. Sådan der. Så kan jeg lige gå ned og lægge det i kisten. Jeg tror bare, jeg lægger det her. Hold kæft, de vokser hurtigt, og vandmeloner. Det var da helt sindssygt. Jeg kan bare gå på farm til farm, hvor man bare bliver ved med at få vandmeloner. Ja. Det er lige før. Fuck, der er mange dyr der. Der var et får, en ko og en kylling. Der stod Okay. og kiggede. Mens jeg har lige fundet ud af, lad være med at tråd på vandmelonsfrø, når du lige har hakket vandmelon, fordi så forsvinder det, så bliver du nødt til at gå forfra. Ja, det er virkelig noget lort. Kan de æde en? Jeg må have flyttet glasset lidt, fordi det er sådan lidt tjusk. Jeg skal sige, hvor det har det der. Så skal jeg bare lige have noget glas igen. Ej, det er løgn. Øj, shit, der spawnede 2 creeper nede ved vores kister, Mads. Gjorde du? Ja, lige da jeg kom derned. Jeg kan sætte det nu faktisk, så kan vi gøre. Shit. Det var måske ikke så smart, det du tog faklerne væk dernede fra, hva'? Jeg skal nok nakke dem. Ja, det var ikke så godt, du tog faklerne væk, fordi så spawner de dernede, monstrene. Jeg satte nogle. Jamen, det var ikke rigtige fakler, det var de der... Det er de der redstone ting der. Det er ikke de rigtige jo. Så kan de stadig spawne, tror jeg. Der tror vi skal sætte de rigtige i stedet. Er creepersen døde? Ja, jeg har nakket dem. Det var sådan, jeg åbnede døren, og så slog dem, og så lukkede den igen. Åbnede døren, slog dem og lukkede igen. Hvad sker der for, der er en dør, men ikke noget, den kan sidde fast på? Jamen, det er mig. Det er fordi, jeg lige skal have lavet det om. Jeg skal lige have noget glas igen. Fuck no. Fuck. Redstone burde bare den her. Jeg skulle have noget glas. Det var det. Vi har masser af glas. De mangler vi sgu da ikke. Det er fordi, vi skal have den herud og stå i stedet for. Ups. Er creepersen døde her? Ja. Sådan der. Hvor lang tid skal den her video sådan cirka være? Yeah. Jeg ved det ikke helt. Jeg skal også sætte det sammen og sådan noget. For jeg skal lige lære det at kende først. Sådan noget. Så det kommer nok, hvis det var lidt lang tid, men så deler vi den bare op, hvis det er. Skal jeg mit hoved. Den der dør, mand. Når man kræfter med sig derinde. Hvor fanden blev mit hoved nu af? Nå, det står lige der. Sådan. Det var bedre. Hvorfor er det kun dit hoved på? Det er fordi, jeg har 2 hoveder, du har kun 1 jo. Og dit har vi allerede brugt. Hold da kæft, de spawner hurtigt, de der vandmeloner med. Det er jo bare fedt, for så får vi masser af mad. Nu mangler vi i hvert fald ikke mad, Mads, det kan jeg godt fortælle dig. Men jeg tror godt, grund til at han kommer og stjæle, jeg tror godt, det er ud for. Jeg tror det er herfor, fordi at den her, den stod åben, ikke? Minen her, den stod åben, og jeg havde ikke claimet dernede, så han kunne bare grave ind. Så kunne han bare gå ind der, og så kunne han gå hen og tage vores ting, tror jeg det var. Men jeg ved ikke, jeg kunne ikke forstå, hvordan han kunne åbne kisterne. Det forstår jeg ikke. Det forstår jeg simpelthen ikke. Den her kiste her, den skal vi altså lige her. Også når man holder inde med sværd, så kommer der sådan noget ild ud af. Ja, jeg tror, jeg sætter den her der. Ja, lad bare stå. Og så den her, den kan vi stille der, så er jeg sådan lidt til at være. Skal vi udvide huset her, hvis nu vi kunne lave en gang? Videre, jo her. Sådan at de slitter det her. Eller fjerner det. Og når man højreklikker, så kommer der også nogle gange sådan noget på batteri. Ja. Skal vi flytte den der, den skal stå der.
Og det er bare pynt, det der græs, der er, eller lianer, der hænger. De ligner de gamle juletræer. Du skal også købe det også de der gamle sten. Jeg skal have noget... Jeg skal bare have noget almindelig sten. Øj, shit, vi skal have altså lavet noget... tager sådan 2 hyre. Sådan lige der. Vi skal have kogt noget, eller stegt nogle sten, eller hvad man siger. Nu skal jeg ned og bygge. Jeg lavede lige en fejl, fordi jeg tænker lidt, der skal bare være... Ja, der skal bare være en dør. Sådan der. Og hvis der er en Mikkel Wolf ser den her Så skal den være video, så er vi blevet lidt inspireret af dig. ja, Jeg synes, du er et fedt hus. men jeg tænker også sådan, og jeg troede lige, at jeg løb tør for fakler. Jeg tænker også sådan lidt, at vi snart skulle begynde at gøre sådan, så vi får nogle eller lave nogle flere ovne. Fordi det kan alligevel godt tage lidt lang tid, når det kun er 2 ovne, vi har. Og vi har jo så meget kul. Så hvorfor ikke... hvorfor ikke bygge 2, eller 3, eller 4, eller 5, eller 6, eller 7, eller 8? Jeg til at du hakker. Prøv at se, jeg hader sådan noget her jord. Et. Jeg ville ønske, det bare kun Stop. var sten i minerne, og så de der åres der. Ej, prøv at se der. Prøv at se der. Okay. Hvad er det? En masse sten. Prøv det der makro, så du kan sælge. Nå ja. Jeg skal lige sætte det her først. Der er sådan en shop, det har jeg fortalt, men det er bare fucking fedt. Ja, Tag det der sten. det er også en af de grunde til, at vi spiller på den her server. Men det må kun være det her almindelige sten, der skal være som væg, fordi ellers så det ser pænt ud, og det er i hvert fald det, som der har meningen. Og så kommer der Vi har fandme også mere lavet jord. Det er sådan hver gang. Det er bare standard. Hvad mener du med standard? Ja, det er bare sådan hele tiden. Det er da ikke noget Ja, uventet. jeg er ikke særlig gammel, så jeg kunne ikke bruge det. Kan du ikke... hvis du lige får den her, Mads. Her. Kan du så ikke fjerne alt det der grus og så jordet der? Fordi så... Kan du ikke gøre selv, eller? Nej, men det er fordi, jeg er lige i gang med at hakke så. Gider ikke gøre det. Du skal kun tage en tand. Du behøver ikke tage alt det her håndbag. Det er kun en klods. Ikke alt det der. Prøv at se, Mads. Det er kun en klods, jeg der, fordi jeg sætter bare det der almindelige sten for igen, så det er lidt lige meget med, at du tager det bagved. Jeg skal bare lige se, om der er noget mere her, fordi... Ja, ja. Det skal nok komme. Jeg er allerede kommet med låner igen derinde. Det var stærkt, og så skal vi have 2 huller her til vinduer. Vi skal have... Ja. Der. Jeg skal se, her vinduerne er ikke. Ja. Så skal vi have slettet det der, og det der. Så skal vi have sat det der ind. Så skal vi lige... Kan du ikke gå ind og tage melonerne derinde? På farmen der. Og hvis I vil spørge, Nej. hvordan vi kan tale sammen, så er det over Steam. Ja. Det er fedt. De spiller nemlig også rigtig mange andre spil. Ja. I må også gerne komme på nogle forslag med nogle andre spil, vi kan spille. Ja. Det skal have den også. Jeg plejer altid bare skål. Jeg kan ikke huske, hvad der er. Jeg skulle have noget glas, kan jeg huske. Jeg tror bare, det her det er nok. Og hvad skal det så være herinde? Ja, jeg ved det ikke helt lige nu, men jeg tænkte bare lidt, der skulle være et rum derinde, fordi... Det havde bare sådan Men lyst til at gøre vores sagde du, hus du havde- større. Sagde du havde 11.000 kroner? Ja. Så har du engang råd til en opgradering, mener jeg. Hvad koster sådan en? Skal jeg prøve at kigge i En shoppen? chance. Den koster... Jeg mener, den koster 15.000.
Er den der Forge? Nej, det er Iron Horse. Hvorfor skal man bruge sådan noget armor? Og en fiskestang er alligevel Jeg dyr. har kun 16 kroner. Der gik meget. Du kan sælge det her, du kan sælge det her, du kan sælge det her. Jamen, bare lige i første omgang, så lige ned i kisten, fordi så... Vi kan give en alt rod. Ja, det er sådan de Alt ting, det som der ikke... Nej, det er de ting, hvor der ikke er nogen kiste, som der ikke passer, eller hvad man skal sige. Der kan du putte det i, jo. Drops. Lad os sige lidt. Ender Pearl. Den der arbejdsbog, den kan der være inde på 3. Okay. Nå. Jeg skulle have noget træ. Ja, det. Bare sæt det hernede, sådan så... Sæt den sådan nede i hjørnet, fordi så... Så er det sådan... Pænt ud. Jeg skulle bygge en dør. Du må meget gerne gå ud og hugge noget mere træ. Har du en diamantøkse? Nej. Så bare tag min, hvis det er. Så laver jeg bare en ny selv. 1, 2, 3. Bare gå ud og hugge en hel masse træ. Så sælge det der. Ja, det gør jeg lige. Skal vi sælge alt det her? Gør det penge. Jeg gør det i hvert fald ikke nu. Så, nu sælger jeg lige alt vores sten. Shop. Og så lige væk. Har du lige set mandmelonerne? Nej. Okay. Vent lige. Vent lige med at hakke den, så jeg skal lige se. Jeg skal bare lige hurtigt sælge det her. Jeg ser, hvor meget jeg Det er igen i det der glasrum. Det er ovenpå. Nå. Men det før derovre gik, så var der slet ikke nogen. Men der var også en over deroppe i glas. Ja, så nu har jeg bare Jeg sådan. kan ikke selv. Det var når jeg brugte makro, så lægger det var også en lille smule, så... Eller det serverlag, mener jeg. Bare crash hele serveren. Skal vi se, hvor mange penge jeg har nu? Money. 14.492. 14. Vil du købe en charm eller spawner? 14.492, var det ikke det, jeg sagde? Ja. Håber det er rigtigt. Ja. Så ved jeg lige, hvor mange penge jeg har. Ja, det er bare lige så jeg ved, hvor mange penge jeg har. Så jeg kan ikke skal gå og trykke. Det er bare så lidt for sjovt. Prøv lige. Kom og kig. Der er også allerede vokset 2 derinde. Ja. Det er fandme dejligt. Nu mangler vi i hvert fald ikke mad. Der var et tidspunkt jo, der manglede vi altså bare mad. Jeg har også købt noget. Jeg har også købt Specs Line på toilet. Hvad fanden lidt? Vent, nej, ikke toilet. Ikke toilet. Nej. Kottelet. Nå, toilet. Specs Line på toilet. Det ved jeg ikke. Ej, jeg skal vende mig til ikke at hoppe ind over dem der, fordi ødelægger det bare. Ja, det skal du vente dig til. Kæft, vi var meget med lån. Ej, så lige når jeg den, så spawner den bare lige siden af mig. Vi skal have... Ej, nu kommer der fandme mere af det der grus der. Nå, hvad skal... I kan jo skrive, hvad det skal være hernede i det her rum. Hvad I synes, der skal være nede i det her rum her. Så tror jeg bare, vi stopper videoen her, når jeg lige har hurtigt gravet det her. Og så skriver jeg bare, hvad I synes, der skal være herinde. Og så laver vi bare rummet være, og så ser vi, hvad der sker. Vi ses. Hej.